Søren, du har taget mig med ud i Danmarks mest solgte bil, Nissan Qashqai. Det er korrekt. Det er korrekt. Modellen, vi kører i her, er en Techna Plus. Nissan Qashqai har været utrolig populær i Danmark helt fra begyndelsen. Den var en af de første SUV'er herhjemme, og siden har modellen med sine opdateringer og facelift formået at køre forrest. Hvad tænker du er grunden til, at det er Danmarks mest solgte bil? Jamen det, den sælger på, det er jo for det første design. Det er udstyr, værdi for pengene, gensalg, ikke mindst i forhold til mange af vores kollegaer på markedet i SUV-markedet, som er vokset stort det sidste par år, jamen der er det stadigvæk den, der holder prisen bedst på markedet. Det er stadigvæk den, der sælger bedst, trods det er den, der har været længst tid på banen, ikke? Nej, det er nok ikke smart det her. Nej, for helvede. Vi kører mod, vi venter lige lidt. Qashqai kommer med standardudstyr som fartpilot, parkeringssensor for og bag, vognbaneassistent og intelligent nødbremse med fodgængergenkendelse. Går du et skridt op ad udstyrsstigen, får du en 7-tommer skærm med DAB-radio og Apple CarPlay, klimaanlæg, bakkamera og smart kabinebelysning. Endelig kan du gå hele vejen til denne Techna Plus og få hele udstyrspakken med blandt andet adaptiv fartpilot, fuld LED-forlygter og en række andre smarte sikkerhedsfunktioner. Den vi kører i her, den har jo det, der hedder ProPilot, hvor du reelt kan aktivere din ProPilot. Du kan slippe rattet, og den følger både stryverne, hvis den kan aflæse stryverne på vejen. Den bremser ned, hvis der er opbremsninger foran på landevej eller motorvej. Den har også skiltegenkendelse, den har DAB-radio, navigation, panoramatag i den store model her, fuld læder med elsæder og Bose-anlæg. Så der er jo en masse udstyr, hvor jeg vil sige, i vores kollegaers modeller, jamen der er det jo hurtigt 40, 50, 60, 70.000 mere, du betaler for det samme udstyr. Og det er jo det, den vinder på. Man skal ikke sidde længe i Qashqai for at forstå, hvorfor den er danskernes absolute favorit. Så har vi jo solgt 3.000. Nej, jeg snyder rigtigt. Så vidt jeg husker, så er det 7.700 eller andet. Nej, det er det ikke. Er det ikke det? Nej, nej, nu skal du høre. Den hedder, jo, 7.325 okay. Selvfølgelig. Ja. Sådan det var. Undskyld, vi starter lige. Det må du fandme ikke tage med det her. Man kan stort set ikke tage en køretur uden at støde på en Qashqai. Kedeligt synes nogen. De fleste er ligeglade, når bare bilen opfylder langt de flestes behov og forventninger. Der er mange, der kommer ind, jamen vi har været med nogle venner ude at køre, eller vi har hørt, eller vi har læst om den. Det er jo tit det her mund til mund, og de bliver sådan lidt fristet af netop dem, de nu kender, der har købt en Qashqai, eller det, de har læst, eller det, de har hørt om. Qashqai er rummelig og kan samtidig klemme sig ind på de fleste danske parkeringspladser, og ellers kan du få hjælp. Bilen siger kør frem, så jeg slipper rattet og sørger selvfølgelig for at styre pedalerne og kører frem, indtil bilen giver mig en ny info, stop og vælg bakgear. Sådan her. Og reelt kan jeg lukke øjnene, for den skal nok advare mig, når der kommer noget i vejen eller andet. Men den fører mig lige så fint ind i båsen. Parkeringsassistenten er afsluttet, og ganske simpelt, hvis det er det, man vil. Qashqais størrelse er rigelig til langt de fleste. Qashqai, den har ramt et publikum, hvor den ligger midt i, og det er jo både børnefamilier, det er de unge, det er de unge uden børn, det er de ældre, hvor børnene er flyttet hjemmefra, så den dækker jo bredt. Lige nu har jeg stillet forsædet her rigtig godt langt tilbage, så man måske kunne drømme om, det kunne sidde hele tiden, så man ikke hele tiden skal til at rykke forsædet frem og tilbage, alt efter bagsædepassagererne. Og det kan faktisk lade sig gøre, uden at skulle indstille forsædet hele tiden, vil jeg påstå, i hvert fald hvis man er 185 cm som jeg, eller derunder. Fordi så kan du sætte dig lige ind, og der er plads til benene. Men til dem, der har to børn, og hvad enten det er små eller teenagebørn eller andet, jamen der opfylder den de fleste krav til plads. Og så kan man diskutere bagage. Jamen er det en skiferie, hvor der skal støvler og ski osv., jamen så vil jeg foreslå absolut en skiboks. Men er det i det daglige, jamen så er det en bil med super god plads. Når man har siddet på bagsæderne og åbnet bagagerummet til Qashqai her, så er det ikke svært at forstå, hvorfor det er den mest solgte bil i Danmark i flere år i streg. Det er det fordi, at der både på bagsæderne og bagagerummet er lige præcis den plads, de fleste har behov for. Har du brug for en lille smule mere plads, så er der lige lidt ekstra liter at hente her nedenunder. Selvom den nuværende model har nogle år på banen, får man stadig en flot og moderne bil. Den har nogle, et super flot design og et moderne design, en skarphed. Altså her kommer jeg. Det er jo den frække dreng på en god måde, ikke? Hvor
Jamen, den er fuldt med tiden og har fået lidt skarpere kanter, den har fået et flot LED-lys. Og måske er det netop det, der gør Qashqai til kongen af SUV'erne. Den kører sindssygt godt, samtidig med, at man føler sig godt tilpas bag rattet. En god støtte i sæderne. Vi kan godt mærke, at de er polstret godt. Der er ikke sparet på noget. Plastkvaliteten er i top. Det er ikke noget hårdt, billigt plast. Det er blødt, det er lækkert, det er design, det er formet rigtigt. Det er med lidt alulister og med lidt twist og lidt kontrast netop i alulisterne, som jeg vil sige, at den er ikke kedelig overhovedet. Den er spændende at se på og dynamisk både inden og ude. Nissan Qashqai appellerer til de fleste danskers pengepung. Samtidig får man rigtig meget for pengene, og derfor er det nærmest umuligt ikke at få følelsen af at gøre en god handel, når du kører afsted i en ny Qashqai. Det du får for pengene i en Qashqai, det er så unikt, og så lækkert et udstyrsniveau, og både sikkerhedsmæssigt, komfortmæssigt, det er det de fleste de tænder på.